i vildmarken. Selvfølgelig kan jeg klare det. Jeg har levet hele mit liv her på øen. Ja, men du kan falde ned fra en klippe. Du kan fare vild. Du kan blive spist af en blodtørstig kødædende plante. Okay, de er hverken blodtørstige eller kødædende, men der er planter derude, og nogle af dem er altså virkelig store. Jeg skal nok klare det. Jeg vil fange sommerfugle, ikke gå på løvejagt. Desuden så arbejder jeg bedst alene. Skakmat. Hvad? Jeg nægter at tro det. Tro på det, du ser. Belusket. Sådan er storbelivet. Ups. Undskyld. Hey, har du flyttet brækkerne? Så du det måske? Nej. Tro på det, du ser. Det er snyderi. Sådan er livet på Tropeøerne. Bylivet! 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 Jeg vandt. Hvorfor vinder du hele tiden? Hej, jeg skal op i bjergene for at fange sommerfugle. Den blå svalehæl er klar til at forpuppe sig, og der er en særlig art, jeg mangler for at gøre min samling komplet. Sommerfugle? Jeg elsker sommerfugle. En gang pillede jeg en af forruden på min fars bil. Jeg vil med! Vi skal nok vade gennem forræderhøjske floder og klatre over gigantiske klipper og slås med glupske vilddyr. Jeg bliver. Er storbydullen bange for en tur i vildmarken? Nej, jeg er bare... Bange for at gå en tur? En spaceretur i skoven? Godt, deres kongelige overlegenhed. Jeg er parat til at acceptere udfordringen. Jeg tager med. Men jeg... Jeg tager også med. Skønt. Vi skal bruge mere mad. Jeg kan altså bare ikke finde ud af, om vi har gjort det rigtige, når vi lader lille ork tage afsted sådan helt alene. Han skal nok klare det. Ork er en knæ med en vilje af stål. Filosofisk set altså. Der kunne umuligt ske ham noget. For nu at citere efter Nietzsche. Viljen vil vinde i sidste ende. Men jeg kommer til at savne ham. Pas på. Planterne er sikkert ved at gå til angreb allerede. Mine stakkels hænder. De er så trætte. Er storbypigen ved at give op? Det er i orden. Du kan altid bakke ud. Gør du grin med mig? Vi er lige startet. Jeg kan blive her for evigt. Er vi der snart? Næsten. Vores mad er tung. Når man skal overnatte i det fri, må man være forberedt. Overnatte? Du mener ligesom sove på jorden? Ha! Så brød storbypigen sammen. Jeg bryder ikke sammen. Det er bare fordi, hvor skal vi sove henne? Der er så mørkt om natten. Ingen gadelygter, ingen næren. Ikke andet end stjerner. Ingen støv, ingen trafik, ingen sirener, ingen blinkende lys i vinduerne. Med al den fred og ro kan jeg slet ikke sove. Sig mig, har du egentlig prøvet at campere før? Jeg har engang sovet ude på fortorvet og ventet på koncertbilletter. Men der var ikke nogen insekter. Hvordan har du det med slanger? Hader dem. Men jeg er ikke bange for dem. Jamen, så er du ikke bange for at se ned. Slanger, edderkopper. Det gode ved at campere er, at man aldrig ved, hvad det næste bliver. Kan være hvad som helst. Løver, tiger, bjørne. Det er lige meget. Jeg har været i zoo. Men du har aldrig set en lodden bjergelefant? Der findes ikke lodne bjergelefanter. Det største, ondeste, frygteligste dyr, der findes. De angriber uden den mindste grund. De vil hellere trampe på dig, end at se på dig. Der findes ikke nogen lodne bjergelefanter. Gør der? Jeg begynder at nyde den her tur. Faktisk, så er den her bjergbestigning slet ikke så slem. Det er bare et spørgsmål om vilje. Ja, som i gedens vilje til at skubbe dine skinkeskanker op ad bakken. Vi burde gå udenom. Det er en omvej på 3 kilometer, men det kan godt betale sig. Ja, du har ret. Hvad? Er den lille prinsesse bange for at få våde fødder? Jeg har set mere vand i en vandpyt. Der er dybere, end man tror. Vores mad. Haha, velkommen til lejrlivet. Har I brug for hjælp? Nej, jeg klarer mig. Har du brug for lidt hjælp? Nej, jeg klarer mig.
Jeg går ud og leder efter den blå svalehale. Din far vil være stolt. Du kan finde mad. Hvorfor ligger der ikke en grillbar her i nærheden? Lad mig se. Der er grene, mindre grene, store sten, små sten, jord, mos, kryb, snegle. Ja, de feder da ikke. Skønt. Tilbage til start. Far er vild på en tropeø. Løb! Lad en bjergelefant! Løb! Ja! Pas på! Fik dig! Storpipien er bange for bjergelefanter. Jeg skal give dig bjergelefanter. Okslejr, alt under fred. Gris og Piggy, ingen problemer. Og en meget stor bjergelefant. Det giver ballade. Der er ikke noget derude. Ingen store hugtandede uhyrer, der ligger på lur i træerne. Der er ingen, der vil æde mig. Der er ikke noget at være bange for. Hvad er det? Hvad? Det var mine fingre, der pegede. Har du svært ved at sove? Nej, jeg sad bare og nød vildmarkens stilhed. Nå, sluk på den der, inden du tiltrækker alle lodne bjergelefanter på hele øen. Hold så op med det der bjergelefantnummer. Det er ved at blive lidt for slidt her. Du behøver ikke at tro på mig, men sluk nu bare lygten. Ok. Hey, Ok, er du vågen? Findes der virkelig lodne bjergelefanter? Godt, tak. Nu har jeg det meget bedre. Nu skal jeg virkelig få skovlen under en Lancelot. Kom så. Hvad var det? Så du det? Hvad? Jeg synes, jeg så et træ, der bevægede sig. Imod os eller væk fra os? Det kunne jeg ikke se i mørke. Bingo! Reddet af naturens egen lanterne. Og jeg er virkelig glad for, at du er her. Jeg ville være skrækslagen uden dig. Jamen, der er ikke noget at være bange for. Vi har brugt vores overlegne vilje til at besejre frygten for evigt. Hvad? Hvad er der, gris? Hvad er der galt? Lodden bjergelefant, løb for livet! Brænde ildfluer, løb for livet! Hvad var det? Ja! Lod en bjergelefant! Løb for livet! Højere, Lancelot! Højere! Ja, sådan! Perfekt! Lod en bjergelefant. Lod en bjergelefant! Løb for livet! Der fik jeg hende, var Lancelot. Vent til hun finder ud af, at det var et trick. Jeg glæder mig til at se hendes ansigter. Nej! Lancelot, få mig ned herfra! Du har ødelagt mit trick. Dit store dumme dyr. Sæt mig ned! Ikke lige her! Tror I, den måske ramt ved siden af? Nej, Det kunne have været værre. Nu blev der i det mindste ikke et af en eller anden blodtørstig kødædende plante. Tror du, hun er okay? Under ingen omstændigheder. Hey, en blå svalehale. Hvor er mit net? De siger, at du snart bliver så god som ny. Fint. Helt fint. Og jeg ville så gerne takke dig. Jeg mener, jeg føler mig lidt skyldig. Hvis du ikke havde advaret om den bjergelefant, så ville jeg måske have ligget der i stedet for dig. Ja, fint. Det er helt fint. Og det var jo virkelig sjovt at campere, ikke?
Måske skal vi gøre det igen, når du er blevet rask. Ja, inden du går, kunne du så ikke justere sengen lidt? Tak. Jeg forstår det simpelthen ikke, Lancelot. Hvorfor slipper hun altid godt fra det hele? Det er virkelig uretfærdigt. Det kolde nys. Nu kommer min is snart. Hey Mike, hvad synes du? Om hvad? Om Lancelots nye overnuttede nathue. Penge. Du har ikke set på den? Her, mærk lige. Det er ren silke. Virkelig blødt. Jeg er travlt. Hvad er det, der er så vigtigt, at du ikke har tid til at beundre min nyeste kreation? Jeg er ved at lave en ismaskine til øen. Hvad er is? Og endnu vigtigere, hvad så? Læg mærke til, hvordan det lyseblå matcher den lyserøde tiara. Se godt efter, Mike. Du kunne godt bruge lidt modeundervisning. Og du kunne godt bruge lidt undervisning i at smutte. Det er meget nemt. Du skal bare begynde at gå i en tilfældig retning. Hvorfor begynder du ikke at gå væk fra min ø? Laver du aldrig noget nyttigt? Jo, hele tiden. Som hvad? Vil du virkelig gerne vide det? Ja? Som det her. Nu hvor jeg har fået din opmærksomhed, hvad synes du så om Lancelots nye nathue? Jeg synes... Hvad? Achoo! Hvad betyder det? En eller anden storbyfornærmelse? Nej, det er achoo! Nå, men achoo i lige måde. Kom så, Lancelot, jeg vil ikke finde mig i at blive fornærmet på min egen ø. Achoo! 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 Nu skal du ikke være bange, Mike. Der har ikke været nogen forkølet her på øen i mere end 300 år. Men min tip-tip-tip-oldemor efterlod en videnskabelig opskrift på en stensikker kur. Hun kaldte den kyllingesuppe. Hvor er du heldig, Mike. Jeg har besluttet mig for at se bort fra dine fornærmelser og tildele dig den ære at lege med mig. Achoo! Ej, se, hun gjorde det igen. Du så det også, ikke, Margrethe? Det er bare et nyskære. En ufrivillig muskelsammentrækning grundet sygdom. Hun har ramt af en simpel forkølelse. Tis, når det er Mike, så må det virkelig være noget simpelt. Hvad er en forkølelse egentlig? Det er en uge med nysende, drøbende næse og hosten og væsen, våd i øjnene og tør i halsen. Hævet slimhinder og stoppet i næsen. Det er temmelig ubehageligt, men det går over. Nå, men den kongelige personage er alt andet end simpel, og vil derfor aldrig blive smittet med en så lav en... Hvad skete der? Det er enkelt. Jeg nyser. Du ånder og får det. Så man skal bare nyse, så bliver alle andre også forkølet. Ja, mere eller mindre. Yderst interessant. Så har vi den, Lancelot. Den gyldne mulighed. Nu skal vi slippe af med den rødhårede pige. Vi bruger hendes egen virus imod hende. Mærk, hvor det brænder. Hvad i alverden? Hvem er der? Hold dig væk fra Mike. Hun forvandler dig til en nysende virus. Hun gør hvad? Du må hellere holde dig væk fra Mike. Hun bærer på en frygtelig virus. En hvad? Mike, er det dig? Undskyld, jeg går i seng igen. Er alt i orden, kære? Du lød helt forfærdelig lige før. Hvad? Hvad er det for noget med den der papyrus? Hvad er det, jeg hører om et cirkus? Nej, Mike har fået en virus. En led fase 2. I skal ikke gå for tæt på. I bliver smittet med den grufulde sygdom. Nå, så slemt er det heller ikke. Nej, men det er slemt nok. Og skynd jer så ud, for ellers bliver I smittet med den værste sygdom i verden. Hvis der er nogen, der skal smittes, skal jeg nok tage mig af det. Nu er det kun et spørgsmål om tid. Mine regnskabstabeller nydeligt sorteret i alfabetisk orden. 6 måneders hårdt arbejde. Aha. Og sikkert om mig. Måske havde Lu
right. Jeg anede ikke, at en forkølelse virkede så hæmmende på den kreative proces. Jeg har aldrig før været så forkølet. Det må være en form for muteret ø-virus. Selvfølgelig. Bare skylden på øboerne. Men hvem var det egentlig, der startede det hele? Jeg tror, jeg vil hente Ok. Måske kan han hjælpe. Det var en god idé, Mike. Skynd dig. Ja, skynd dig med at forsvinde herfra. Jeg står lige midt i et antimateriepartikelgenerator-eksperiment. Stå fuldstændig stille. Jeg må nok hellere gøre det en anden dag. Jeg skal bruge et kur til en ualmindelig forkølelse. En infektuøs sygdom i den øvre respirantmåling. Det lyder spændende. Hvor er I alle sammen? Jeg vil have min te! Og hvad i alverden er det for en upudelig støj? Hvorfor ligger sådan en flok dovne hunde stadig i sengen? Jeg vil have min te! Det er alt sammen Mikes skyld. Vi burde sende hende tilbage til, hvor hun kom fra, inden hun smitter os med en anden frygtelig plage. Du kan vel ikke komme med en eller anden helbredende besværgelse, der kan fri os fra den her forkølelse? Jeg kunne? Ja! Måske. Jeg vil! Ja! Ikke. Vil! Ikke. Magt! Farmand, hvornår skal denne frygtelige forkølelsesbyrde fjernes fra din lille prinsesses skuldre? Du skal ikke anstrenge dit kønne lille hoved, kære. Mike skal nok finde en kur mod denne pestilens. Mike! Altid Mike! Først kommer hun her, så lægger hun overhovedet ikke mærke til Lancelots tekstiltilstand. Og nu det her. Hvor er hun? Hvad er hun i gang med? Hun tager ikke rask ud. Hun havde i hvert fald ikke behøvet at smitte os alle sammen med sin mærkelige, muterede, uhelbredelige sygdom. Så, Lu. Det lyder lidt hårdt. Hun er syg. Jeg synes, vi skal vise hende lidt sympati. Ikke skælde ud. Du har ret. Når Mike kommer tilbage, så skal jeg nok tage mig af hende. Hvor er du dog blevet klog og betænksom, min kære? Men jeg kan jo ikke lade være med at tænke på, om det virkelig ikke ville være bedre, hvis vi slap for hende og hendes storbysygdomme. Det ved jeg ikke rigtigt. Der er nu noget om snakken. Yes! Tæer, fjer og en svælde ud af byen. Det er nu min mening. Så er det tilbage til der, hvor hun kommer fra. Du må hellere skynde dig, Ok. Jeg må hellere skynde mig. Har I det nogle gange, som om I bliver overvåget? Du skal ikke se op, mand. Hvad i? Mike, min kære, der er noget, vi gerne vil snakke med dig om. Det er meget vigtigt. Og det drejer sig om dig. Kan det ikke vente? Jeg har det ikke så godt. Det har vi heller Det ikke. er jo derfor. Ja, lige præcis. Hvad er det, I prøver at sige? Det er på tide, du tager hjem til der, hvor du kommer fra. Okay, store slemme bakterier. Er der nogen, der vil spille cricket? Giv mig den! Okay, mikrobe. Så er bakteriefesten slut! Hvad er det? Det er kuren! Hvad er det, du gør? Kurerer jeg? Nej! Bare rolig, jeg sender ingen regning.
du er her. Jeg er helbredt! Lad os råbe hurra for Mike. Hip, hip. Lige et øjeblik. Hvorfor skal hun have hele æren? Hun kurerede os. Jamen, der ville jo ikke have været noget at kurere, hvis jeg ikke havde sørget for at sprede sygdommen. Jeg mener, det var kun hendes skyld. Jeg gjorde ikke noget. Lancelot gjorde det. Det var hans idé. Hvor er den skildpadde? Hvad? Hey! Få mig ud herfra med det samme! Jeres kongelige prinsesse befaler det! Er der nogen, der vil have et dejligt koldt glas iste? Te. Ja, hvor Vidunderlig idé. En lille kop. Ingen byer, ingen gas, ingen parkeringsplads, ingen feltmadras, intet stort palads, ingen lækre glas, ingen minangmas, ingen legeplads, ingen kontrabas, ingen hedermas, ingen mad, der er græs, ingen vinduesplads, ingen paprikas, ingen skildpaddedas, ingen ananas, ingen liv, der går nas. Her på øen, de får ikke besøg. Her på øen. For himmelens skyld, knægt. Hold op med at tykke på mit